Hele fire hold havde mulighed. Så må vi se, hvem der har mest at give af her. For vi snakker også om det i optakten, Poul. Det her, det bliver ren krig. Og det her vil jo altid være en mulighed, ikke? For at komme foran. Ligger tæt under mål. Kan ikke rigtig komme til. Og på overliggeren. Graves var det. Og så er det Vito Bistrati. Og 14 i Nordsjøping. Skal vi se her. Jus Eskelsen er lidt i greb. Oi! Kæmpe chance til Jus Eskelsen, der fuldstændig sparker hul i luften. Og det går altså ud over Patrick Karlgren, der kommer ud for at gøre sig bred. Det så meget mærkeligt ud. Den skulle til at afslutte. Meget, meget, meget mærkeligt. Det der nu. Der. Det var bare en knold til mand. En knold, altså en kæmpe knold jo. Ej, en omstilling her, der kan gå Randers vej. Ja, så er det Wright, der lige må bremse. Han får jo så foran altså sin advarsel, tror jeg. Ja. Hvorfor dog? Det har jo Wright. Ej, det går alligevel ikke. Han slap første gang, ikke? Bjerg Marksen kan ikke få den løftet over muren. Oj! Og de står altså lige ude foran feltet. Og hvad så? Advarsel nummer 2 til Haji Wright. Det var Haji Wright, der havde for højt løftet arm. Og det der, det er konsekvens af Jørgen Daugbjerg Burkhardt. Lad os lige se her. Ja, altså han gør sig bred. Unødig bred. Han skal jo bare holde sin arm nede. Ja. Han har ikke engang armen op overhovedet. Nej, han har ikke armen op overhovedet. Det har han ikke, nej. Men han har den ude til siden. Jeg går ud til Koblin. Chipperlin, kæmpe chance til Vito Hammershøi Mistrati. Måske han bare skulle lade den passere til Sambu. Jeg laver de her lange indkast ind til Gartman og Banggaard. Vi har forlænget, og Magdal Hente er altid god til at time sin indløb. Ja, det er Anders selvfølgelig. Marcherer nu. Koblin med indlæg, ligger godt over i bærest område. Herover Vito Mistrati, dårlig tæmning i første omgang. Og hvad så Lauritsen for afsluttet over mod det lange. De står derinde omkring Lauritsen Thomas. Han er mistet helt ind, og der klodspil, som han i sidste ende får hænderne på. Ui, der balancerede det derinde. Lauritsen, der forsøgte sig ikke fritabristisk. Fortsat klysner. Ind til Greve. God plads. Greve fagstuttet. Den bliver rettet af 1-0 til Randers. Og det var altså fra distancen, at de skulle finde løsningen, ja. Mathias Greve. Julius, hvor mange gange skal jeg sige det? Ja, han er irriteret. Han er irriteret, han ikke kommer på bolden, ikke? Det slutter her. Randers-spillerne, de knytter næven. De tager altså en sejr. Vito, I ender med at tage en sejr igen i dag. Prøv lige at fortælle lidt om den kamp, du så derude. Ja, men altså, det er noget forfærdeligt rod hele vejen igennem. Vi spiller af helvedes til, og vi har det svært derinde. Og så får i anden halvleg får vi måske lidt panikstemning, fordi vi spiller ikke godt, selvom vi er en mand i overtal. Men altså, vi hiver de 3 point, og det handler om. Gør det følelsen her efterfølgende endnu bedre? Ja, det gør det. Og vi kan jo gå på juleferie med 6 kampe i streg, tror jeg det er. Og det er fantastisk at være i Randers PT. Der var bundgyser på programmet i Lyngby, hvor de tog imod Vejle. Og de var så pisket til sejr, Lyngby Boldklub. Og de var så tæt på at få en drømmestart her allerede efter et halvt minut spil. Garnby trækker ind i banen, og så får han afsluttet, men det går så lige forbi. Men altså endnu en gang kommer Gammelby til en stor mulighed her efter cirka en halv time. Men altså også en fin redning på Gammelby. Efter 42 minutter, så kommer der også lidt spil fra den anden lejr. Den her gang, der er det altså Allan Sousa, der opsnapper en dårlig bold fra Brian Hammelainen. Får han altså ikke nok ud af den her mulighed til Vejle Boldklub. Og dermed står der altså 0-0 i pausen. Anden halvleg, Lyngby presser på igen. Og en stor chance til netop indskiftet Frederik Winter. Men endnu en gang, så er der altså en god redning ind på Vejlekassen. Efter 78 minutter fortsætter Lyngby presset, og der kommer en bold derind, som Emil Nielsen han får panden på. Men han kan altså ikke ramme målrammen. Lyngby bliver ved med at presse på, og efter 80 minutter, så bliver Hebo nedlagt i feltet, og til stor frustration for Lyngby-spilleren, så får han altså ikke et straffespark. Vi kan se, at Schub, han får lige holdt lidt fast i skulderen her, men der bliver altså ikke dømt noget straffespark i situationen her. Lyngby fortsætter presset med 1 minut tilbage af kampens ordinære spilletid, og Emil Nielsen kommer ind og får en kæmpe chance.
kunne altså sikre Lyngby de første tre point i sæsonen her med den her kæmpe chance lige fra straffesparksplitten. Men han får altså sendt bolden lige forbi mål. Lyngby fortsætter presset, og Grego får hættet bolden få centimeter over kassen efter 92 minutter. Og så lignede det altså en 0-0 løsning. Men Mukolli, han var altså lige ved at lave tyveri ved højlys dag. I det 96 minutter, hvor han sendte et godt skud afsted. Men det bliver altså til 0-0 på Lyngby Stadion. Et ærgerligt resultat. Hvad tænker du om dagens kamp? En kamp, jeg synes, vi spiller egentlig ikke vores bedste i første halvleg, men jeg synes egentlig, vi er på trods af det bedre hold. Og samlet set, så synes jeg, jeg er klart, at vi skal vinde kampen. Vi skaber et hav af chancer. Vi holder modstanderen ned på to chancer. Den ene, den giver vi dem selv på en for kort tilbagelægning. Den anden, den har de i slutningen af kampen, hvor vi blotter os, fordi vi jagter et resultat. Så ja, jeg er meget, meget tilfreds med præcisionen, men også bitter over, at vi ikke får fuld udbytte. Sidste håndfuld kampe, der har vi fået noget bund i det. Vi holder vores modstandere fra på et fåtal af chancer, og vi skaber selv meget mere, end jeg synes, vi hele tiden har gjort. Der er kommet noget lidt mere, jeg ved ikke, hvad skal man sige. Jeg synes, at der er kommet mere bund i det, og det har skabt lidt optimisme og givet os noget selvtillid. Og det synes jeg også kommer til udtryk. Og så er det de der små ting, der gør, at man en gang imellem ikke får et resultat. Og det er jo lidt vores lod for tiden, og det skal vi bruge en preseason på at jagte, så vi kan få forventet. OB har vundet tre ud af de fire foregående opgør mod AGF, og en hollandsk drillenisse forsøgte at gøre sit til, at aalborgenserne skulle fortsætte den tendens i dag. Men det var et AGF-mandskab, der kom bravende ud fra start på Ceres Park, og en spiller, der i den grad er i form i øjeblikket, er sydafrikanske Gif Links. Her misbruger han dog en friløber på det skamligste, men vi skulle se mere til den giftige Links. Igen er det centreret omkring sydafrikaneren. Han har mod på at sparke og gør det også fra distancen. Venstrebenshugget sidder dog lige på keeper Jakob Rene. Men så her. Spillet godt et kvarter af opgøret. Det er Thorsteinsson i venstresiden, der trykker af. Og så er det Gif Links, der opsøger chancen inde foran mål. Er selvfølgelig også lidt heldig med afretningen og clearingen, der går ud i det, der så ender med at blive hænderne på Gif Links. Han scorer målet her og gør det til 1-0 for AGF. Men de så sig overhovedet ikke tilbage i første halvleg. Her igen de hvide i fremdrift, og Thorsteinsson på bagerste stolpe. Umiddelbart offside. Anders Poulsen markerer for det til at begynde med. Men som vi kan se her på VAR-tjekket, så er det Sjoerd Sokora, der kommer til at afrette bolden over mod Thorsteinsson. Og dermed en ny spilsituation, og målet står ved magt. Tredje sæsonscoring af islændingen, som også skulle bidrage med mere i den her første halvleg. Først er det AaB med modsvar. Kasper Kusk, der scorede to mål senest, at AaB var i aktion i Superligaen i 3-2-sejren over Lyngby, prøver sig frem her fra distancen. Men mere AGF efter 33 minutter, og Thorsteinsson med den brede inderside. 3-0 til AGF. Fuldstændig forrygende første halvleg af hjemmeholdet. Og fjerde sæsontræffer af islandske Thorsteinsson, i øvrigt på en lækker assist for Patrick Olsen, den tidligere OB'er. Nordjyllands træner Peter Fahær havde set nok og skiftede umiddelbart efter to mand, selvom der var ganske få minutter ind til pause. To mand måtte altså lade livet i denne her udskiftning, men lige lidt hjalp det for AaB i denne her første halvleg, for det var AGF, der sluttede bedst, og Patrick Mortensen, der selvfølgelig tager chancen fra distancen. Den her gang er Jakob Rene dog på plads. Det var også Patrick Mortensen, der fik anden halvlegs første store chance. Igen er det Patrick Olsen med leverancen ind til pandebræsken på Mortensen, men den her gang der ender den over mål. Et af AaB's bedre tilbud i opgøret her var faktisk det her hjørnespark fra Kasper Kusk. Det volder Grabada problemer i målet. Den meget udskældte AGF-keeper her får dog afværet situationen til sidst. Det bliver en noget mere afventende og kontrolleret anden halvleg for AGF's vedkommende. De vinder den tredje Superliga-sejr i streg. Hvad er det for en måde, I kommer ud til specielt første halvleg på? Ja, men det er jo klart med en voldsom aggressivitet og intensitet og gode positioner og virkelig velstruktureret presspil mod et hold, som er dygtigt til at spille på bolden normalt. Der får vi slået dem ned og får scoret tre gode mål, men det var stærkt af os også at gå ud og spille til 0 på en dag, hvor vi også havde fokus på at forsvare os.
Hvad er det, I lykkes med i første halvleg, som du ser det? Jamen, super mentalitet og villighed til at løbe intenst og rigtig god kvalitet på bolden på en hurtig bane, så det var stærkt. Der er rigtig meget på bold. Det er bare lige her. Spiller Sabi. Den kan godt nå. Kan han chippe den? Nej. Balance, boys. Balance. Det er også fint, den aflevering fra Sanka til Peter Ankersen. Det er et godt indlæg, og det er en Oliver Christensen derinde på Vildtjeks. Lige så gode afslutning. Kaufmann. Godt lavet det der, Pjell Bjell. Det er overblik af ypperste klasse, han lige viser her. Der er altså scoret to kampe i træk, og vel at mærke to flotte mål. Selvfølgelig ikke helt på højde med det, han lavede for en uges tid siden. Se her, Kaufmann, der løber ned her i det bagerste over der, over til højre benet. Pjell Bjell, der gør sig klar til at modtage det, så det er fint følelse. Det er altså god fornemmelse, du, ja. Og du kan ikke gøre noget med sådan en. Bum. Og så er han altså på to mål i to kampe. Troels Kløve spiller den flade her til Bali. Og der kommer Opondo, så ikke får kontakt med bolden anden gang. Sabi, så mangler der folk på nær lige Okosun, selvfølgelig, der er inde i feltet. Sammen med Opondo nu. Og der kommer Opondo! Ja. Der så vi så den lange bold for Oliver Christensen ud til Okosun. Endnu en gang vinder han den. Så er det smart, det der, det lækkerier. Og så en åbning og udligning til OB. Første gang, de virkelig kommer afgørende igennem. Jamen, så står de altså til. Kløve og kompagni. Her, Okosun har vundet duellen. Den bliver spillet ned til Oviedo, der egentlig bare skal clear den eller spille den bedre ud. Og så er vi her, der får lov at drible mellem både Falk og Oviedo. Bolden lander hos Troels Kløve. Det er så meget godt sparket ind, for det er en, der skal holdes nede. Ikke? Den må lige at shoote på jorden. Det her er jo selvfølgelig godt. Det er det. Og så kommer der til Troels Kløve, der sparker den perfekt ind. Andersen kigger lige op. Skot bagud her. Pjell Bjell! Det er så meget roligt, det der foregår lige nu. Her var Victor Fischer. Afventer lidt. Måske lidt hjælp fra... Nej, det er det ikke. Det er godt lavet, Fischer. Rigtig godt, den er! Super aktion fra Victor Fischer, der også trænger til mål selvfølgelig. Og her trænger han også til noget helt ganske enkelt. Ja, den der, hvor han får den over til højre, sparker det korte hjørne, og endnu en gang, altså Oliver Christensen. Ja, det der er der plads. Øj, han holder den fint nede, Tverskov. Indimellem så popper de godt op med fine præstationer, og så går de fuldstændig i stå. Det kan spille her, Fischer, den her gang. Han er slet ikke tæt på. Og var det ikke det sidste, der kommer til at ske her? Deling i porten, Jakob Mikkelsen, der jubler her. Måske i det, der er hans sidste optræden som OB-træner. Det finder vi ud af hen ad vejen. Pep Bjels mål magte ikke til 3 point. Og skuffelse og spore her i FC København-lejren over det uafgjorte facit hos Bøjelsen også, som vi kan se her. Det er lidt en rodet affære, ikke? På en svær bane for begge hold. 1-1, altså... Selvfølgelig ville vi og kunne også have vundet med de chancer, vi skaber, men det er det, de skaber ikke så meget, men de er effektive, og de scorer, og det er det resultat, det nu engang er. I har lige leveret 3 overbevisende præstationer i de sidste 3 kampe. Hvor langt var I fra de præstationer her i aften? Jeg synes faktisk, at vi viser mange gode ting i dag. Altså. Det, der er over med det, er selvfølgelig, at man kan sige, at det ekstra gear, det kommer først, da de scorer til 1-1. Der begynder vi at skabe igen og ture. Men vi har det ekstra gear, og det tager vi med. Det er 10 point i de sidste 4 kampe. Det er altså bedre, end vi havde regnet med efter landsholdspausen, efter Randers blamagen herinde. Så det er ikke så dumt. Det er helt vildt. Det er altså lige over den tribune, som vi filmer over mod her, at det går fuldstændig amok, og det er på hele langsiden. At det går bananas, skal jeg hilse at sige. Hold da op. Bagrummet her. Hedlund forsøger at kæmpe sig foran. Ludvig vinder bolden, men Hedlund kaster sig til jorden. Ja. Skrigende.
Og det er faktisk ja, Delac. Den der, den kan man så måske altid diskutere. Delac har ikke mulighed for at spille bolden. Han kommer ud og jorder Hedlund, så det kan sagtens være en situation, som Jakob Kjellit skal ud og se igennem. Ja. Og det kunne faktisk også godt gå hen og blive et straffespark. Jeg synes, det er straffespark. Kjellit markerer, og han skal ud og kigge på den. På rutineret højst rangerende danske dommer. Fløjter straffespark til Brøndby. Michael Ure. 6 mål indtil videre i sæsonen, og den her smækker han ind. Brøndbys farlige frontmand bringer dem foran 1-0 på udebane mod Horsens efter et alen langt vareforløb, men med den rigtige udgang. Kommer alligevel derudaf på venstre side indlæg. Camilli bliver underløbet. Straffespark til Horsens. Nu kan Prip scoret mod Lyngby på straffe tilbage i september. Og den her rammer på siden af stolpen. Ikke offside på Ludvig. Med indlæg til Forstø, hvor der er et nedfald og en mulig scoring. Finnbog og sådan med et par finter. Og så bliver Lødens af Jung, der hopper op og hætter væk. Foran det hjørne, hvor bolden var på vej ind fra Finn Bogerson. Så kan man ikke være tættere på. Det er godt spil. En glimrende spil. Ure fri til mulighed, men det bliver for spids, og så går han med indlægget i stedet for. Ny dyb bold den her gang til Lindstrøm. Lindstrøm har mere held med det. Og efterårets profil i Superligaen sparker Brøndby på 2-0. Han er eksploderet i det her efterår 2020. Og vi bare må sige, at som samfundet er lukket mere og mere ned, så er ham her lukket mere og mere op for posen. Det er godt spil af Horsens. Camille rundt om Rusted på tværs, og næsten selvmål af Jung. Men hvis det bliver mere, som de har gjort i de seneste kampe, så er der mulighed her. Klinsen! Fantastisk spark af indskifteren. Ja, nej, jeg er meget enig med dig. Alt det der romantiske plader der. Ja, man skal spille en boldbesiddende form for fodbold. Bjarke Jacobsen. Tung tryk fra Jacobsen. Og en retur, som bliver fundet op og scoret på af Finn Bogerson. Og så er der måske et mirakel i horisonten igen for FC Horsens. De har gjort det før mod Brøndby. Ham her har gjort det før. Og bristet både point og guldmedaljer fra dagens modstander. Svebe skal gøre det bedre. Det vil han være ærgerlig over efterfølgende. Han prøver på at holde den. Det er et mega drop. Slutfløjt fra Kjellit, og Brøndby slutter efteråret forrygende af med en sejr og rækker for alvor ud efter toppen og drømmen om guldmedaljer. Jamen altså grundlæggende synes vi jo, at vores resultater har været rigtig fine. Og jeg synes også, det er på toppen af, hvad man kan forvente. Det vil jeg sige. 27 point tror jeg, vi har nu for 13 kampe. Ikke? Det er over snit på 2. Det synes jeg er rigtig, rigtig stærkt. Så har der været varierende præstationer, når vi sådan kigger på indholdet i de kampe, vi har spillet. Og det skal vi, der skal vi lægge på, og vi skal blive mere stabile, kan man sige. Men jeg synes så også, at vi må sige, at vi har nogle spillere, som virkelig arbejder stenhårdt. Og sejren i dag var en arbejdssejr. Ikke andet end det. Og det kan de også. Og hvis man både indimellem kan spille fornuftigt, men også nogle gange arbejde sejren hjem, så får man mange point. Anders Dreyer spiller lidt ufrivillig bande med Daniel Svensson, og kommer selv til en mulighed her. Dreyer glider af på et par stykker. Anders Dreyer, ja, den ind! Det er et top kvalitetsmål af Anders Dreyer, der afrunder et helt sublimt år 2020 for sit vedkommende med endnu et sublimt mål. Han er simpelthen for sindssyg ham her. Ja, det er et fremragende mål, det må vi konstatere. Altså, det er ham selv, der gør det hele vejen. Det er jo helt sindssygt, fordi han reducerer alle Nordsjællandsspillerne til stillbilledet, og så glider han bare igennem. Fordel til Midtjylland efter frisparket på Onyeka. Drejer og løfter den ind mod Scholz. Scholz tager den med og bliver den i mål! Offside. Men ellers, han har godt nok også været målfarlig på det sidste, Scholz. Det er lige før, han er ved at være vigtigste spiller på. Der er ikke offside. Det kommer til at stå. Ja, den kommer til scoringen af Alexander Scholz til 2-0. Det er en fremragende aflevering af Anders Dreyer, der går fuldstændig i brand her i sæsonens sidste kamp. Scholz i et stort grin. God bold, Dreyer. Han får lidt svært ved at styre den til sidst. Rygaard fræser den ind i mål via muren. Der er held med i spillet, men Nordsjælland er tilbage i den her kamp. Tillægstiden var gået for første halvleg.
Men nu er der pludselig et lille julelys i horisonten inden den sidste halvleg i 2020 for Nordsjælland. Ja, det er meget, meget vigtigt, det mål her. Kabar dybt. Adjuru med en kæmpe fejl. Han forærer Kabar en friløber. Sorry, Kabar. Godt kommet ud af Vindal igen. Godt lavet sidst. Stå til drejer. Og så kommer Vindal til igen. Svirchenko. Nu til Coles, der plejer at være glad for et indlæg eller to her ind til Kabar. 3-1 til Midtjylland, der har ligget og ventet på den afgørende mulighed. Sorry, Kabar viser målformen igen. Beviser i det her efterår, at han kan lave mere end bare en håndfuld mål. Ja. Og kan være den her store striker, som et tophold har brug for. Ren lejehumør for Mabil. Den her god for Mabil. Og Vindal er på plads på vinterferie med klapsalver fra publikum. Og de sender måske dem afsted med et sidste angreb. Andersson får den trukket med. Pfeiffer kan ikke få den ind. Og Isaksen kører den over mål. Ja, hvordan brænder han den, Pfeiffer? Det startede med en sublim sommer, hvor de kvalificerede sig til deres største europæiske gruppespil nogensinde i Champions League, og det slutter med en julejubel på førstepladsen af 3F Superligaen for FC Midtjylland. Alexander Scholz, hvilket sidste indtryk i 2020 synes du, I fik leveret her til aften? Nej, det er et rigtig stærkt indtryk, ligesom de foregående kampe, masser af energi, masser af løb, aggressiv, sådan som man kender os, tror jeg for tidligere. Det er flot efter så mange kampe, at vi kan levere det, vi gør. Vi holder vel Nordsjælland stort set for chancer. Deres mål er en heldig afretning, og jeg synes, vi spiller en super kamp, måske til tider lidt ukoncentreret i anden halvleg, hvor vi giver nogle omstillinger væk, men det bliver ikke for alvor færdigt. Men jeg synes, på bolden var det rigtig godt, det har vi udviklet os meget, og alt i alt er jeg meget tilfreds med både